Weapons 180.000 for missiler. There we go. Tire enhancements. Den har allerede bulletproof. Black tire smoke. There we go. Hvordan skifter den til missiler? Tab. Du, lad os lige mødes op. Jeg vil se din Batmobil. Åh, sorry. Nej! Ja, den... Jeg stod og skød for sjov, og så lukkede den på dig. Den er ikke lukket på noget som helst andet, og så lukker den på dig. Så er det. Jeg havde lige fået den. Fucking står bare skudt af helikopter noget. Åh, der var sådan. Hov, han døde altså lige om Michael, der. Alt eksploderer den vej hen mod dig. Ja, dude, I'm coming to you. Ja, jeg venter på dig. Nej, der er vand her! Øj, lige mod motorvejen, der kommer der. Ja. Ja, men dude, kan man gå over på den anden side? Ja. Jeg tager ikke chance. Det gør jeg. Perfekt! Åh, det var tæt på. Den er dyr at smide vandet, sådan en her. Det er faktisk ret cool, det her. Jeg har brugt sådan en boost indenfor, hvor det bare ser mega nice ud. Det her. Ja, det er højre, ikke? Ja, det er det her. Det er det her bjerg. Woo! Woo! There we go. Woo! Oh shit! Yeah! Woo! Woo! Okay. Okay. Jeg siger hen. Arr, dammit. Jeg glæder ned igen. Jeg kan God. Ses, dude. Vi ses. Ja, fuck. Whee! Oh, dude. Oh, shit. Perfekt. Næsten. What? Skal vi køre, eller skal vi booste over? Vi skal booste ud over. Hey, du, nej! Kan vi godt få det til? Vi ses! Jeg prøver at have nok boost på til lige at komme op derfra, hvor jeg sad fast. Det gik ikke super. Fuck! Åh! Oh! Jeg kommer op igen. Okay. Jamen lidt. Fandme sjovt bare at boost over det hele. No, okay. Nej, Michael, jeg er næsten hop igen. Jeg kommer op igen, dude. Okay. Oh! Jeg fucked op. Michael, jeg er på vej hen til dig. Jeg lander lige ved siden af dig, dude. Hej. Jeg er med. Jeg sidder, dude. Jeg kunne bruge boost for ikke at sidde fast længere. I don't want to. Jeg flyver bare op i bjerget, det gør jeg. There we go. God damn it. Jeg kommer lige ned igen. Jo, same way her. Anna. Michael, jeg flyver bare raketten lige op i luften. Fuck. Okay. Yes. Fuck, jeg drog til at styre bilen her i luften. No. Fuck, 3! Goddammit, jeg kommer ikke videre, hvis jeg bliver ved med at flyve lige op i luften. Nej, jeg fløj helt forkert vej. Jeg ryger helt ned i bunden nu, dude. Okay, jeg bruger lige boost perfekt. Fuck, jeg flyver på den anden side af bjerget, dude. Dude, jeg flyver på den anden side af bjerget. Jeg kommer... Nope. There we go. Jeg har hop, godt og vel. 50 meter fra at være hop. Er du hop nu? Ja, jeg har været hop i et stykke tid. Jeg overvejer nemlig, om jeg skulle køre ud over. Hvad mener du, snart er her?
do not believe so. Yeah, maybe. No. How? Åh, jeg er stadig i live. Nej, men hvad sker der her? Michael, jeg er død inde i min bil, men der sker ikke noget. Oh. Der spiller en enorm server. Ja, min raket, den var så stærk, at jeg blev smidt ud. Hey. Okay, jeg gør ikke noget. No. Well. Jeg prøver at springe mig selv ud. Virker ikke. Skal jeg se, hvad der kommer op først? Måske. Wow. Ah, hej Michael. Ja, yeah, man, what's up? Nej, ingen konkurrence om hvem der kommer først. Ja, hej Michael. Kig op. Ja. Og jeg lander lige på din bil. Næsten. Perfekt. Så det er enten at booste ud over her, eller booste ud over broen. Lige her, okay. Venstre. Jeg gør det her. Okay, 3, 2, 1, go! Wow, okay. Der er langt ned. Det er så langt ned, fucking der. Nu ringer Bruce til mig, men jeg er lige i luften, for jeg ved. Sådan der. Oj, Jeg landede den. Okay, ja, jeg landede den der. Woo! Ada, fuck. Yep. There we go. Perfect. Alright. Er du klar? Skal du med? Jeg prøver lige at komme ind i butikken. De står lige op. Tag den. Jeg ligger lige der. Han har en rocket launcher. Ja, du ved mig. Jeg kørte ind i ham. Han er død. Michael. Hvad? Når du har muligheden, så kom lige ned til mig og giv mig advice på, hvad jeg skal gøre. Han er kommet efter mig. Jeg bliver nødt til at prøve at bruge booster. Ja. Min bil går i stykker nu. LOL! Hvor er du? Et sted, hvor jeg ikke kan komme ud. Jeg kan se, hvor er noget. De er lige hernede. Fuck! Du har en raket efter dig. Jeg har givet begge to undervejs. Nej, han er mega tæt på mig. Okay, jeg kommer ned og skider. Michael! I need you! Oh, jeg tager ham med min raketmotor! Okay, min bil er i stykker. Ja, den er i stykker. Vi fik ham. Ah, nice. Jeg tog ham næsten med min raketmotor. Jeg fik ham til at smadre rundt. Jeg skal væk herfra. Det kostede mig 20.000, det lille stunt der. Det er tredje gang, jeg smadrede min bil. Hvor er der vand her? Jeg er lidt spik klar for. Well, Så det er et nej til, om jeg kan få et lift. Nej, han kommer lige herned. Please, Michael, det skal gå hurtigt nu. Look at that. Han står bare og kigger op og siger, Anna! Oh. Jeg står lige nu under studiet. Please, sig, du har boost. Har du boost? Nej, jeg har ikke boost. Åh, det går så sygt. Wow, hvad sker der? Det var Østerøst! Ja, vi er kommet. Jeg er død. Okay, bilen bliver ved med at køre. Nå. Nej, ikke mere. Jeg bliver nødt til at hoppe ud. Nå, jeg skal over mod! Jeg har næsten ingen HP. Han står lige der. Go! Jeg fik ham. Undskyld, flyt dig lidt. I'm coming through! Se, det her det er godt. Fordi...
Sidste hit. Ja. Ej, næsten. Hold der. No. Jeg kan ikke. Så kom på den anden side, tror jeg. Nej, det ved den ikke. Prøv lige en gang med så. Okay. Prøv lige en gang med så. Jeg prøver lige en gang mere. No. Jeg, sorry, jeg, kunne du? Jeg var kunne på vej ind. Oh god, sorry. Sådan der. Jeg fikset den. Ses. Ned i vandet. Nope, det kan. Jamen, så ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme over til dig igen. Jeg ved ikke. Bare prøv at booste over. Okay. Skal du se mig at spille endnu 20.000? Altså, jeg har endnu ikke betalt min. Så er den væk. Tak for den idé, Michael. Boost. Åh. Nu skal du sæbe se løjer. Oh, yes! Hele vejen igennem. Og ud i vandet. Det er 20.000 igen. Super! Hvad i helvede? Good thing I didn't do that. Det er sådan en sjette gang eller sådan noget, jeg ødelagde min bil. Jeg ved, hvordan jeg får den 100%. Så gør jeg sådan her, og... See you later. Michael. Er du klar til at se, hvor langt mit hot det bliver? Sure, go ahead. There we go. Lol. Nå, og fortæller jeg. Nej. Jeg brugte boost, før jeg tog rampen. Og så var mit boost klar igen op i luften. Så fik jeg lige pludselig cops efter mig. Hvor er du henne? Du er... Ja. Den her var en sted. Shit. Åh nej. Nej, ikke igen. Nej. Åh, dude. That's the seventh time. Åh, lad os... Åh! Wow! Åh! Du fløj langt! Sæt! Få den her med... Ramp buggy. Åh, ja. Whee! So? Det er løgn. Nej. Hvad så? Åh, hvor er det typisk. No, for, okay. Det er så sygt, man. Bam, boing. Nej. Jeg tror ikke engang, jeg mistede HP. Calm down. Oh, wow. Ja. Ej, ikke ud i vandet, ikke ud i vandet. Nej, jeg fikser den. Sådan der. Og nu. Wow. Michael, du smed mig ud af... Michael! Kunne lige videoen tryk på like, og så vælge en af de her to. Vælg nu en. Please. Do it! Do it! Yes, you can!